Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til Cassiopeia episode, jeg ved ikke om det er 19 eller 20, jeg tror, jeg har lidt en tanke om, at det er episode 20, men jeg er faktisk ikke sikker, men ja, jeg har faktisk forberedt noget til i dag. Jeg har nemlig fået lavet en masse hernede i det her rum, som vi står ved, og det skal jeg have vist jer nu. Så skal vi lige prøve at vende os halvt rundt, tryk F5 og sådan der, og så bakker vi ud og kigger op i loftet. Bum bum. Der er i hvert fald kommet loft, som I kan se, og det er faktisk ikke det eneste. Haha, jeg har fået færdiggjort hele rummet faktisk, og med det her. Også. Så det hele det er færdigt nu. Som I kan se, så spiller jeg med en texture pack, hvilket jeg også gjorde i min, jeg tror det er min seneste video, når den her kommer ud. Det kommer jeg på, om der kommer noget før. Det tror jeg ikke, der gør. Det er i hvert fald den, hvor den med Ever PvP. Der spillede jeg også med den her. Og det er Mathias Danmarks pack. Den kan jeg meget godt lide. Så den benytter jeg mig af. Den bruger jeg. Som I kan se her. Når man trykker her, så åbner der en port ind til noget mere herinde, og så lukker den altså også bag ved en. Så det er super smart. Og så den flush with the wall. Så vi skal have sat nogle skilte op her, flyttet vores ting ned på et tidspunkt. Det var egentlig noget, jeg lige hurtigt ville vise jer, inden vi gik i gang med projektet. Jeg ved faktisk ikke, hvad vi skal have lavet som projekt i den her episode. Men nu prøver vi lige hurtigt at gå op til overfladen. Bum bum. Så er vi herude. Okay. Wow. Okay. Der kom lige noget lag spike. Men det er faktisk ikke det eneste, som jeg har lavet til den her episode. I fik måske lige set det der. Men nu løber vi lige over til det, så I kan se det ordentligt. Jeg er nemlig gået i gang med en ø her. Det her det bliver main øen. Eller det her det er faktisk main øen. Jeg har fået sat de her skilte op, hvor der står hus, kirke. Så ja, I har nok gættet, hvad der skal være herovre. Der skal være en kirke herovre, og i kirken, der skal jeg simpelthen have lavet, nu kan jeg lige hurtigt prøve at gå herovre. Vi har nemlig nogle ting, der står her. Den her bog her, den skal stå over i kirken, og vi skal have fundet et sted til den her bog her. Så skal vi også have lavet noget brewing stand. Det har jeg stadig ingen idé om det skal være inde i kirken, eller om vi skal lave noget helt tredje. Det spekulerer jeg stadig lidt over. Vi har også et andet projekt. Det er, at der skal gå en bro herfra og derover. Faktisk så burde vi lige hurtigt skrive alt det her ind i projekt. Nej, det gør jeg senere. Men der skal være en bro herfra og derover på et tidspunkt. Og så skal der være nogle flere farme, der går op omkring bjerget her. Der skal være en bro der. Så skal vi have stier hele vejen rundt, og I kan se, det den her sti, den passer ikke rigtigt til den der, nej, den der, den kommer væk. Den passer ikke rigtigt til den her sti, og den der sti, den passer ikke rigtigt til den der sti, og de her tre, de er fra tre forskellige. Den her, den passer kun til den derovre. Så jeg ved ikke helt, hvad jeg gør med de her stier her, fordi de er alle sammen forskellige næsten. Vi har tre forskellige stilarter, eller stiarter, vi har også den der, det er det samme som den der. Så jeg ved ikke, hvad vi skal gå med, og jeg ved ikke, hvordan vi laver en transition fra stierne. Det bliver lidt svært, faktisk. Der er også lige en anden ting, jeg gerne vil vise, inden vi går i gang med dagens episode, hvis jeg kan sige det ordentligt. Og det er Netherhoppen. Yes, I hørte rigtigt. Vi er nogen herinde fra Cassiopeia, der havde streamet her i weekenden. Ja, i weekenden. Jeg ved ikke, hvornår den her video kommer op. Men det er i hvert fald sidste uge i weekenden. Den forlængede weekend. Vi fik lavet Netherhoppen. Jeg tror, vi var Fred. Vi var Jens. Vi var mig. Vi var Nico. Og jeg kan ikke huske, om vi var flere. Det var i hvert fald os, der aktivt byggede på den. Jeg tror også, der var en mere. Ej, sorry. Nu bliver jeg... Det er not good. Jeg kan altså virkelig ikke huske, om vi var flere end os fire. Men det er meget muligt, at vi var flere. Men ja, sådan her ser den ud.
Den, ja, hvad kan man sige om den? Det tog lidt tid at bygge den, faktisk. Og så er der ellers bare gangen hen til hvert sted. Vi skal så lige have lavet gangene, selvfølgelig, men ja. Yes, men vi har nogle forskellige farver her. Vi har lyserød, vi har orange, vi har rød. Og hernede kan man ikke komme op. Jo, man kan komme op. Okay, vi har rød, og vi har gul. Og det var nogle farver, vi blev enige om på stream. Så ja. Det var også noget, seerne de havde en, hvad kan man sige, en indblanding i. De kunne også bestemme det, i hvert fald. Og, okay. Okay. Okay, det her er mærkeligt. Men vi må hellere løbe tilbage. Det er den her vej. Den her vej. Så ja, det er ned ad hoppen. Og vi skal selvfølgelig have lavet de her gange her. Men nu vil jeg ikke snakke så meget mere om det. Jeg tænker, at vi skal i gang med selve videoen. Så jeg skal lige hurtigt have fundet et projekt, som jeg har lyst til at gå i gang med. I har nok allerede læst det på titlen, hvad det er, vi går i gang med. Så ja, lad os bare gå i gang med det. Okay, alle sammen. Jeg er begyndt på et lille bitte projekt. Eller det er faktisk et større projekt. Det er ikke noget, som vi havde planlagt før. Det er et helt nyt et, som jeg har tænkt, at vi måske skulle prøve. Så det skal nok blive rigtig, rigtig spændende. Jeg ved ikke, om I kan se noget, der er forandret her. Kan I se noget forandret? Kan I se noget forandret? Der er en lille ting, der er forandret, og det er baggrunden. Ja. Jeg har lavet noget lidt terraforming her. Faktisk ret meget, fordi at der var en kæmpe bjergside her, som gik hele vejen op til den der top. Hele vejen derfra og op på det der lag. Så der var noget stort, noget der skulle fjernes. Hvilket jeg har gjort nogenlunde pænt nu, synes jeg selv. Der skal bare lige vokse noget græs, og så skal vi have plantet noget græs og sådan med bone meal, tænker jeg. Og så skal vi have sat nogle fakler og hele det her. Lad os lige prøve at hoppe derover. Det har jeg en lille idé til, hvad kan være. Jeg vil jo nemlig gerne have sat noget villager halløjsa op. Men det skal ikke være noget af det der helt vildt fancy noget med automatisk alt muligt, så ja. Det skal være noget lidt mere, hvad kan man sige, lidt mere naturligt. Så jeg vil gerne have lavet en village herovre, faktisk. Og det skal ikke ligne en af de der normale village, som der er. Som der er normalt. De der, som generator normalt. Det skal ikke være sådan en village. Det skal simpelthen være en, som jeg selv bygger inden for nogle porte. Så skal der gå nogle vægge rundt. Nogle store vægge. Jeg ved ikke, hvor meget plads vi har gør godt for, men vi kan vel altid lave bjerget en lille smule større, tænker jeg. For eksempel her, der kan godt lige bygges lidt op. Og så gøre den lidt tykkere her. Så ja, der er lidt, vi kan gøre. Hvis det er for småt. Så det er faktisk planen for den her episode. Det kommer nok til at tage noget tid. Men jeg håber selvfølgelig også, at episoden den bliver god. Så hvis I allerede tænker, den her episode, den kan jeg godt lide. Så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gad at give den et like allerede nu. Det vil gøre mig super duper glad. Men ja, vi skal have til at lave noget herover, så jeg går i gang med at sætte nogle fakler herover, gør det lidt lyst. Og så skal vi også have plantet noget græs, altså med bone meal og sådan noget. Så det er sådan set planen, tænker jeg. Oh. Nej, vi har ikke plads til den. Jamen, du ryger lige dernede. Okay, jeg tænker lige hurtigt. Har vi nogen fakler overhovedet? Vi har nogle stykker her. 64, 64. Okay, vi har mange. Okay, never mind. Ud med det der, og så henter vi noget bone meal, og så går vi ellers bare i gang. Jeg har fået lavet en lille smule mere herover. Jeg synes, at vi skal tage et kig på det her hernede først. Fordi der har jeg fået lightet lidt op. Jeg har fået sat noget græs og sådan. Jeg har gjort det rigtig fint. Rigtig pænt. Så nu ligner det ikke noget, som er generated på en grim måde mere. Nu ligner det noget, der er generated på en pæn måde. Men stadig naturligt. Synes jeg i hvert fald selv. Og alt det her heroppe. Jeg ved ikke, om jeg kan komme herover. Det er sådan fire blokke jump. Det tror jeg ikke, jeg kan. Okay, skal vi prøve? Huh. Nej, det kan jeg ikke. Kan vi ikke komme op på nogle andre måder? Nej, okay. Vi gør bare lige sådan her. Nej, det er meget nemmere bare lige at fjerne en blok. Okay, det tog længere tid, end jeg havde regnet med. Men i hvert fald, jeg har fået gjort det en lille smule fladere heroppe. Jeg har gjort det en lille smule større. Fordi at,
Ja, hvis vi prøver at grave en blok ned her. Okay, to, tre. Der er sådan et stort rum her, og der har egentlig været, ja, det her det var den gamle bjergside, og så har jeg gjort den lidt større. Nu kan vi ikke rigtig komme op der igen. Hvad gør vi? Kan vi ikke lige kravle op her? Bum, bum. Og sådan der. Og sådan der. Okay, så jeg har gjort den et lille smule større. Jeg ved ikke, om den skal være større. Jeg regner ikke med, at den skal være større på den her side. Hvis den skal være større, så skal den nok være heroppe omkring. Så vi gør den en lille smule større, hvis det er nødvendigt. Der er vand hernede. Ej, hvor fint. Det kommer nok til at blive fjernet. Kan vi ramme? Vi rammer nok farmen. Nej, vi ramte her. Okay. Men ja. Det er i hvert fald, hvad jeg har fået lavet siden sidst. Vi skal have lavet en bro derovre nu, tænker jeg. Vi kan altid gøre den større. Så jeg tænker, at vi skal i gang med den her bro. Og jeg tænker, at vi tager nogenlunde det samme design, som jeg har på den der. Og på den der, bare hvor den måske bukker lidt nedad. Og så sådan lidt en hængebro-agtigt. Bare i den der stil. Så det tænker jeg, at vi gør. Og så skal det der træ nok fjernes. Og så en bro over. Det kunne være rigtig fint, tænker jeg. Så det er noget, vi skal gå i gang med. Inden vi gør det, så vil jeg gerne lige sige en lille ting. Jeg har fået købt en ny mus. Jeg snakkede om en ny mus i min seneste video. Den Ever PvP video, jeg lagde op, hvor jeg snakkede lidt om min fødselsdag. Jeg snakkede lidt om jeg skulle have en ny mus eller ej. Eller hvad for en mus, jeg skulle have. Og der kom en masse forslag. Der var en, der sagde, at den mus, jeg havde tænkt mig, altså en Logitech G602, den var rigtig god. Og han selv havde den, og han var rigtig glad for den. Der var en anden, der sagde, at den gik i stykker på 2 uger, og det troede jeg ikke helt på, så spurgte jeg, eller så sagde han, hvad han havde brugt den til. Han sagde, at han havde brugt den til at se YouTube-videoer til at spille Minecraft, og den gik i stykker efter 2 uger. Det tror jeg altså ikke helt på. Ja, du må have lavet et eller andet med den, fordi at en mus går altså ikke i stykker efter 2 uger, medmindre den er lavet ud af papir eller sådan noget. Og det er den ikke. Så jeg ved det ikke. Du må have lavet et eller andet, siden den gik i stykker, tænker jeg i hvert fald. Men ja, jeg har købt en ny mus, og det er dog ikke en Logitech G602. Den jeg har købt, det er en Logitech G502. Og forskellen, det er egentlig ikke så meget. Den ene, eller 602, den er bare trådløs, og den har 250 timers spilletid, inden den skal have nye batterier. Og G502, det er simpelthen med ledning. Og jeg kan bedst lide med ledning, så derfor så har jeg valgt at købe den i stedet for. Ellers er den, jeg er ret sikker på, at den er helt ens med 602'eren. Kostede stort set det samme. Jeg købte den i hvert fald for 650 kroner. Hvilket jeg egentlig synes var en fair pris. Jeg tjekkede op på nettet, og det var der omkring den lå. Og jeg fik øje på den, fordi at den var på tilbud inde i Bilka. Så yes. Men altså, ja. Yeah. Ja, jeg har købt den i Bilka. Bilka er vel også en fin butik til sådan noget. Hvis det bare er sådan noget teknisk udstyr og sådan noget, så er det vel fint nok. Men hvis man skal helt op og have et eller andet specielt grej, for eksempel en ny processor, man skal sende, så tror jeg ikke, det er Bilka, man skal ind i for at hente sig noget. Men til sådan noget som mus, headset, alt sådan noget, hvis man ved, hvad man vil gå efter, så er Bilka et fint nok sted. De har i hvert fald nogle lave priser på det, og jeg synes, det er fint nok. Så jeg købte en Logitech G502 inde i Bilka til 650 kroner. For lige at repetere, hvad det var, jeg lige brugte 4 minutter på at sige. Men i hvert fald, vi skal til at videre her. Vi kan ikke stå og snakke om muse. Nu har jeg fået det ud. Og ja, jeg tænker, at vi skal til at bygge broen. Så lad os bare komme i gang. Jeg er lige ved at sætte den sidste hånd på broen her. Og så er den faktisk færdig. Så hvis vi lige sætter den sidste torch, bum bum, så har vi broen. Jeg ved ikke, ser den godt ud? Jeg ved ikke, hegnet det ser måske lidt sært ud. Det kunne jeg godt have tænkt mig bare lidt mere, hvor det gik nedad. Det kan vi ikke rigtig gøre så meget ved, tror jeg. Eller kan vi? Nej, jeg tror ikke, vi kan gøre noget ved det. Jeg synes, det ser fint nok ud. Selve broen, altså. Yes. Det er sådan, broen den kommer til at se ud. Det kan godt være, vi ændrer det her med hegnet. Det er sådan lidt lige der. Lige der. det kan godt være, vi ændrer det. Men udover det, så ser den vel fin ud, gør den ikke? Vi kan nok godt gøre lidt ændring på den, tænker jeg. Jeg har lige fået rettet den her bro her.
Og jeg synes egentlig, det ser meget bedre ud nu. Jeg kan meget bedre lide det her. Og det jeg egentlig, eller det eneste jeg har gjort, som er forskellen, det er egentlig, at jeg har skiftet det ud med stairs. Så nu er det stairs i stedet for, for slabs. Så yes. Jeg synes, det ser bedre ud. Jeg kan meget godt lide det. Og ja, så kommer vi så over til det her område. Det skal gøres. Jeg ved ikke, jeg kan meget godt lide, at den her, den huler lidt ind. Men på en anden side, så har jeg egentlig også lyst til, at det bliver lavet til jord. Sådan så at vi får lidt mere plads. Så det er det, jeg tror, vi gør. Jeg tror, at vi gør, sådan så at det her, det bliver lavet om til en lidt større bakke ved at fylde jord på hele den her ting. Så der kommer en væg til at gå hele vejen herud. Hov. Ja, den skal faktisk også fjernes. Hele vejen herud, tænker jeg. Så alt det her, det bliver lavet til jord. Så det får vi lige hurtigt gjort, og så vender jeg tilbage. Woohoo. Der er nu gået en lille smule tid, og jeg er som sådan kommet lidt videre. I kan se, jeg er begyndt på væggene her, og det er egentlig sådan, at jeg har tænkt mig, at væggene de skal komme til at se ud. De skal så gå hele vejen rundt om den her lille bakke, hvis man kan kalde det, den her forhøjning i terrænet her. Og jeg har faktisk lavet den lidt videre her, som I måske kan se. Den er i hvert fald gået lidt længere henover. Der er noget herover, som jeg har gjort. Jeg har prøvet at gøre det lidt pænt, men jeg synes ikke, det gik så godt igen. Hvis man kan sige det sådan. Men ja, der er i hvert fald plads til forbedringer rundt omkring. Jeg kan dog meget godt lide den, som den ser ud her. Der kan jeg meget godt lide den. Og hvor her ellers. Jeg har også fået gjort den lidt større herover, hvis vi lige prøver at hoppe ned. Hvor kan vi stå, så I med nogenlunde kan se det her måske? Ja, der kan jeg i hvert fald se lidt. Så ja, det går der fremad, og jeg ved ikke, om den er stor nok endnu. Som I kan se her, den er, jeg ved ikke, om den er stor nok, på grund af væggene, de fylder en del faktisk. Så jeg ved ikke, om jeg burde udvide her måske, om den lige burde skubbes lidt op, sådan, så væggene de kan gå, i hvert fald gå to gange af de her længere hen, indtil den begynder at dreje måske. Der er to creeper. Nej. Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg skal til at forhøje det her lidt også. Og så måske en lille smule her. Der kunne også godt være lidt. Og så må vi jo se, hvordan det kommer til at se ud. Oh. Nu bliver det spændende at se, om det her det er lykkedes. Jeg håber, at det er lykkedes, fordi jeg har prøvet at få det til at se så naturligt ud som muligt. Jeg har fået lavet den her bark, hvis der er nogen, der skulle være i tvivl. Og jeg ved altså ikke helt, om den ser naturlig nok ud, fordi at det er meningen, at at den her væg, den skal fortsætte hele vejen herover af. Nok hertil, medmindre at vi tager den herover, så skal vi bare lige have sat lidt på her. Men ja, der skal nok lidt lys på, så skal jeg plante noget græs og sådan noget. Men jeg synes, det ser fint nok ud. Så ja, det kører vi da bare med. Jeg har fået lavet mit, hvad hedder det, min kappe om. I starten der havde jeg lidt problemer med det, fordi at jeg ville rigtig gerne have et sejt banner på. Men det kunne jeg altså af en mærkelig grund ikke. Og jeg fandt ud af, hvorfor jeg ikke kunne. Det er faktisk en lidt dum fejl. En fejl, som mange af jer nok i forvejen kendte. Men det er i hvert fald sådan, at at man kun må have fem lag af ting på. Nej, ikke fem. Seks lag af mønster på ens banner. For at man kan have den som en kappe. Og det troede jeg ikke, at der var noget der hed. Så jeg lavede bare sådan alt muligt seje nogen med monster og sådan noget, der lignede creeper. Alt muligt mega seje detaljer sådan, indtil jeg egentlig fandt ud af, hov, det kan man ikke rigtig. Så jeg kører med det her, indtil jeg lige får lavet det om. Det her det er bare midlertidigt, tror jeg. Fordi det siger jeg ikke rigtig så meget. Jeg synes det så fedt nok ud, men jeg ved ikke om jeg burde lave det om. Sig nede i eller ikke beskrivelsen, nede i kommentaren, hvis I har en god idé til, hvordan det kan se ud og sådan noget, så skal jeg prøve at designe det. Men ja, det er egentlig, hvad vi har fået lavet siden sidst, og jeg tror altså ikke, at vi kører ud og laver hele den her borg i den her episode, fordi vi er ret langt inde i episoden. Jeg har været til gala-aften i går, så jeg har optaget det her dagen efter, så jeg har det stadig en lille smule dårligt, jeg ved ikke, om man kan høre det på mig. Det håber jeg ikke. Jeg håber, at jeg lyder nogenlunde normal. Men ja, det er i hvert fald. Jeg tror, at vi.
Jeg tror, det er afslutningen på den her episode. Så ja, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at I alle sammen har siddet med i den her episode. Jeg håber, at I kunne lide episoden. Hvis I kunne, så må I meget gerne gå ned og smide et like. Det vil gøre mig super duper glad. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste episode. Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej hej.